Yo, gutter. OBS har fået, nyt layout. Det er crazy. Jeg sidder rent faktisk sådan nogenlunde godt ud nu. Det er, hvad jeg vil klassificere som wilden. Anyways, ja, jeg er meget træt i dag, men du ved, min plan var egentlig at gå i seng, men så opdagede jeg, hey, jeg mangler at spille Hollow Knight. Så nu sidder jeg sådan halvsover, imens jeg spiller Hollow Knight. Så det bliver svært. Det irriterer mig meget, hvor meget bedre Gustav er til Pantheon 5 end mig. Fordi han kan allerede nu komme sådan rimelig consistently til Collector. Hvilket irriterer mig utrolig meget, fordi det viser min enorme skill issue. Men ja. Ja, nej, jeg er bare dårlig. Anyways. Jeg har ikke det store at rapportere på i dag, fordi at igen, jeg har bare sådan... Jeg har grindet min fucking SOP. Afleveret den hele 12 minutter før afleveringsfristen. Det er crazy overskud her. Så ja, det er basically hvad jeg har lavet i dag. Jeg har været ude og bowle med nogle af the boys. Og med the boys, så mener jeg en af mine venner fra folkeskolen, og så en gut, som jeg ikke rigtig kender særlig godt, og en gut, som jeg overhovedet ikke kender særlig godt. Og de er alle sammen sådan nogle værkstedstyper. Det var sådan... jeg vil have en kort uddannelse, og jeg vil have mange penge meget hurtigt. Type gutter. Så der blev snakket meget om biler. Hvilket jeg ikke rigtig ved, hvad fuck der foregår indenfor. Så det var sådan, du ved... En smule akavet nogle gange. Og bare sådan sidde der. Men altså, det var ja, det er hygge nok. Det var hygge nok. Vi tog også på... Det er funny ting, vi tog på Burger King bagefter. Fordi at Burger King, vores Burger King, den har sådan et renoveringstilbud. Og så tænkte vi, at det var genialt. Og det er faktisk ret funny, jeg har kun hørt virkelig, altså enten okay dårlige, eller virkelig dårlige ting om Burger King, bare sådan generelt. Men jeg fik en Bacon King, tror jeg han hed. Basically deres version af en fucking McBacon, right? Fordi jeg tænkte, mums. Og den var rent faktisk sådan lidt rimelig fucking solid. Men igen, det er... Du ved, alt er relativt. Alt er solid med en fucking slap bacon på. Så ja. Men altså, indtil videre. Nu kan jeg sige, at jeg har prøvet Burger King, og sige, at det er faktisk okay. Fordi, altså, hver eneste gang folk de hater på Burger King, så har jeg ikke rigtig noget at tilføje til det. Jeg kan bare sådan tage deres ord for det, fordi jeg tænker, I don't know. Det er så enormt lang tid siden, jeg har været på Burger King. Jeg kan ikke engang huske det. Så du ved... Det er revolutionerende for mit liv. Jeg har nu oplevet Burger King. Ja. Fuck. Ja, nej. Vi har spillet, quote-unquote spillet Wonderland færdig. Det er, altså, vi mangler basically kun sidequests lige nu. Og, du ved. Det er lidt trist egentlig, fordi det var sådan et relativt godt spil. Men der var bare sådan ikke nok content i det overhovedet. Især ikke content involverende Torque. Torque er den fedeste fucking gut nogensinde. Han er en bard, som kun kan råbe. Og
Det er fucking chatly. Men du ved... Ja, nej, ja. Det er trist, han var der kun i sådan en enkelt sidequest, og så var han gone igen. Så stod han bare sådan lidt i spawn og hyggede resten af tiden. Eller det tror jeg i hvert fald, jeg ved ikke. Jeg har selvfølgelig ikke spillet alle sidequests færdige. Jeg håber, der er flere sidequests med ham, men det er det sandsynligvis ikke. Men ja, det var en relativt nem go-fight, by the way. Ja, nej, jeg overvejede, om jeg kunne spille sådan en type, sådan en variation af ham på en eller anden måde, til sådan rigtig D&D. Men jeg føler også bare, det er sådan... lidt meget. Jeg føler det er sådan virkelig NPC ting at skulle råbe hele tiden. Det er sådan en joke reserveret til NPC'er, fordi fuck, det lyder smertefuldt som spiller. Bro, bare hop ned i jorden, det er meget sjovere. Ja tak. Se, havde vi da ikke begge så sjovt? Jeg havde det meget sjovt. Ja, jeg er så fucking træt. Jeg føler, jeg er sådan lidt on fire i dag, selvom at jeg er piss fucking træt. Jeg overvejede bare sådan at vente til i morgen også, men du ved... Min mobil er meget lavt HP. Og jeg kan meget godt lide at... du ved, ligge og høre et eller andet piss, mens jeg falder i søvn. Åh, fuck, der er stadigvæk skole i morgen. Det gør mig så deprimeret. I mean, det er det mindste kun 2 timer, men det er 2 timer sådan lige fra morgenen. I mean, jeg regner ikke med, at der er særlig mange folk, der er så effektive i morgen, fordi at de alle sammen er fucking døde efter SOP. Men det kan også godt være, at alle bare sådan ikke er ligesom mig og rent faktisk har lavet deres SOP i god tid. Så... Damn, jeg nåede det hele den gang. Fuck, det er... Damn, jeg får det mange gange i dag. Binder. Ned og healer og så videre til zero. Jeg føler altid, at jeg enten smækker Zero, eller Zero smækker mig.
men det er sådan, du ved, painful smækning, jeg får. Så det er ikke fordi, at jeg taber til ham. Det er bare fordi, at jeg får mister utrolig meget og bare sådan sidder fucking panikker over, at jeg ikke vil dø til Zero. Ja, nej, jeg har noget godt i dag, så. Ja, yeah, let's go. Skal kun hele 1 HP ved krystalmanden. Okay, never mind. What the hell? Det er ret svært at komme så tæt på ham, men man skal rent faktisk bare komme tæt nok på ham, og så opsmæk ham. Ja, bitch. Se, komme fra en lang væk. Det var ikke gennem. Damn, 1 HP ass bitch. Så tager jeg lave shorting. Ja, lad os gå, hvad jeg gjorde. Damn, kun 3. Blot det ikke være 4. Huh. Han plejer altid at skulle gøre det 4 gange, og så sådan, han dør aldrig på den 4. heller. Åh, fuck, dude. Jeg kommer lige i tanke om, at jeg skal gå med min hund også, før jeg kan... Læg mig til at sove. Fuck, dude. Det er ikke sjovt. Det er svært at være 11 år. Fuck. Let's go, let's go. Oh boy. Okay.
Jeg ved ikke hvorfor, jeg troede, at jeg sådan lige havde været i den der også bagved og tænkte bare healet op. Det havde jeg på ingen måde. Fuck. Rosa. Bro. Fucking stop med at gøre det, der ser. Det er så langsomt. Det gjorde ingen skade til nogen af dem. Damn. Damn, den her fight alene tager så fucking lang tid. Den er ret funny though. Oh fuck, glemte jeg så bug. Shit. Jeg glemte, at det var den her fight, der kom nu. Jeg er på ingen måde klar. Bro. Jeg ved ikke hvorfor, jeg er bare aldrig klar til fucking Mamu. Ill much. Aldrig lad din fjende kende din næste hitbox. What the fuck, yep. Jeg nægter at dø her. Jeg fucking nægter at dø. Jeg skulle... Åh, oh, fuck. Jeg kommer til at dø så hårdt til Galleon. Med 2 HP? Bro.
Okay, håb forude, spørgsmålstegn. Ikke hvis jeg spiller sådan her, holy fuck. Bro. Okay, okay. Der er håb. I mean, i det mindste har jeg fuld HP mod 4, og jeg føler bare, at jeg bliver virkelig tæsket, når jeg ikke har fuld HP. Og så der, hvor jeg kan heal, så gør det der cringe. Jo, lav lige den lille igen, bro. Ja, tak. Ikke cool, bro. Jeg ved, jeg gider bare ikke tage Shio hurtigt, fordi han kommer til at fuck mig, hvis jeg gør. Damn, det var vild strats, det der. Damn, det var vild strats, det her. Damn, bro. Okay. Er det tid til at dø til Hivebite, så? Nu hvor vi ikke dør til Mamu. Det er altid de her gutter, jeg dør ved, jeg ved ikke hvorfor. Okay. Hvordan er mistet HP der? Ikke spørg mig. Okay, det var bare skill issue. Jeg har fundet ud af strategien med at dash igennem ham. Fucking lort. Bare hoppe over ham i stedet for. Siger jeg, dasher igennem ham med det samme. Men du ved, det er ikke meget right, men det er stadigvæk én fucking extra damage til ham. Hvilket du ved, in the long run, så kan det være ret dejligt faktisk. Fuck, hvordan er det det, jeg tager mest skade i? God damn. Jeg tager ikke skade. Jeg tog ikke skade. Damn. Okay, bro, var 1 HP. I mean, jeg er fuld HP, når jeg starter mod Collector. Det er det med sådan noget.
Men nej, fuck. Jeg har den her gutter deal med. Jeg glemte, at han eksisterede. Okay, så har jeg i hvert fald fuld HP. Hvis ikke, så er det lidt pinligt. Damn. Bro var utrolig villig til at dø. Huh. I mean, sure. Men er jeg inde i hans hitbox, tager jeg skade med det samme? Nej, jeg gør ikke. Damn. Holy shit. Jeg bliver rent faktisk shittet på hans goons. Okay, jeg håbede. Men hvad? Jeg havde ikke nok sovet. Jeg havde slået gut 3 gange. Hvad mener du? Vent igen. Der sker et eller andet, der bare ikke burde ske her. Fuck. Dude. Ja, nej, man skal virkelig tænke over, når man healer. Det... Jeg havde for store balls. Min balls kom i klemme. I mean, jeg kom i det mindste til Collector den her gang. Det er lidt crazy. Og jeg klarede mig sådan nogenlunde i morgen, men det var stadigvæk skadet issue. Det er ret underligt, hvordan han... Du ved, normalt så skal man ramme 3 gange for at få råd til én soul ting. Men han skal... Ved Collector skal man nok bare 4 gange? Jeg forstår det ikke rigtigt, hvad fuck det sker. Fordi jeg troede, det var mig, der fuckede min hjerne op i starten, men nej, det er rent faktisk bare... Der skal 4 til. Jeg forstår ikke. Anyways, jeg håber, jeg forstår i morgen. Yep, vi ses.